Det sociale liv på UCH er bredt kendt ude i byen. Elevfesterne på HTX er med rette kendt som Døsvejs bedste elevfester. Vores elever er glade for at gå her, og de er glade for deres klassekammerater. Sagt med andre ord, så har vi en stærk elevkultur, som er rummelig, og som giver den enkelte lov til at være lige præcis den, de gerne vil være. Sådan er det ikke alle steder. I mange andre samfund, f.eks. det amerikanske samfund, så værdsætter man de individer, som klarer sig bedst på egen hånd. Dem, som ikke har brug for statens hjælp eller andres hjælp for den sags skyld. Samtidig er samfundslivet præget af stærke normer og traditioner for, hvordan man bør eller ikke bør leve sit liv. Sociologer taler om normative strukturer i samfundet, hvor man nyder social status, alt efter om man overholder de gældende normer og forventninger i skolerne, på arbejdspladsen eller i familielivet. N for normer er jeres nøglebogstav.